folkens, wallah, velkommen til YouTube. Sådan. Vi har ikke været på YouTube sådan i 100 millioner, trillioner år. Ja, men vi er tilbage på YouTube sådan, og i dag, vi skal reagere på det der chat records, ja. Den der i Aarhus i hvert fald, fordi jeg kan ikke reagere på det hele. Er du dum, mand? Jeg kommer til at... Så jeg skal reagere for jer, mand. Ej, der er sjovt, jeg elsker jer alle sammen, mand. Vi skal reagere på auditions i Aarhus. Wallah, jeg har selv lavet tilmelding, og ham der bitch her, Søndergaard, mand. Help a brother out, nigga. Her har vi den her video med 7-1 team, man. Tror, jeg skal se en hel team for at se fucking Søndergaard og Hundergaard. Wallah, jeg klipper kun de bedste highlights ud. Havn, og vi håber. Nigga, wallah, hvis jeg var i Aarhus, det ville være shutdown. You get me, nigga. You get me, niggas. Wallah, I tænker lige Jonsi, wallah, han har været væk fra YouTube i 2 millioner, 2.000 trillioner år. Men ja, wallah, skal jeg sige, hvad nigga, jeg var på pause, bror. Jeg var i Hargeisa, jeg var i Somalia, jeg var over det hele. Wallah, vi kan ikke være et sted. Men niggas, vi er her nu. Vi kommer til at være på fuld grind det Shabazz, bror. Vi kommer til at spille som i PlayStation controller. Forstår du? Wallah, forstår du? Så kom, let's komme ind i den. Yalla niggas, her alle deltagerne. Forstår du? Hugo, Daniel, Marina, Badina, Talina, Falina, Slini, Mini, Mani, Mo. Everybody gotta though. Who gotta pick? I'm gonna Jamo. Så vi starter ud med Jamo. Let's get it. Bare tryk på den, fordi vi gider ikke se en hel time der. Forstår du? Broken homes, broken heart i min broken home. Stadig hun kolder min phone. Har ramt min trip, so please just leave me alone. Læg en besked efter tone, for lige nu er jeg helt i min zone. Har du motiveret til at lave million. Plat eller kroner, plat og plomo. Jeg er mit part af mit sæt. Wallah, sense flow. Wallah, I like it, but you know, you can do better. Du kan gøre bedre, forstår du? Jeg vil ikke have sagt, ja, men de her fucking judges, de er alt for, forstår du? De er alt for gavmild. You get me? Så lad os hoppe ind i næste deltager. Okay, hvem skal vi vælge nu? Skal vi vælge? Skal vi vælge Hugo? Skal vi vælge Daniel? Skal vi Marina? Halal slagter? The fuck is this nigga? Den er helt gal. Alle kører i ringe her hele dagen. OnlyFans boomer, den er helt gal. Free Palestine, den er helt gal. Bror, du snakker om halal slagter, du snakker om OnlyFans. Nigga, get your bitch ass out of here. Halal slagter og OnlyFans, det skal ikke være en sætning. Det skal det ikke. Det skal det slet ikke være en sætning. Wallahi billah. Så du får et nej fra mig, men måske fik du ja fra Søndergaard. Okay, jeg siger basic, men jeg siger nej. Så er du OnlyFans, halal. OnlyFans, det er ikke så halal. Så der er du. Så, ja, get out of it. You be that, you be do. Hvem skal vi vælge? Vi skal vælge... Hvad? Wallah, hvis I kender de her young niggas her. Wallah, jeg vidste ikke, det var med i det her chat. Så er du. Young niggas, let's Check out the window shopping. Nu går vi all in. Vi har virkelig lagt all in. Hustle from the night to the morning. To the morning, MFB. Money niggas betalt. Vi bliver på det rette spor, selvom det går galt. Vores niggas, de får der snak en god fodboldbag. Vi skal nemlig have omkring. Vi prøver for bedre dag. Oh na na. Jeg står det her bitch niggas, hvor jeg får det endelig. De her young niggas, bror, de har energien. Så du, de har energy. Det er det, vi kan lide. Vi kan ikke lide andre, you know, no energy at all. We need energy, baby. De her niggas, de skal komme videre. We are now waiting. I'm getting so crazy. Vi tager lige en sidste mere for folket, så står du. Forstår mig, jeg kan ikke se alle sammen. Forstår du? Vi skal se de gode nogen. Forstår du? Lad os lige gå ind på de næste. Og alle sidste, hvem tager vi? Hvad tager vi alle sidste? Vi tager fucking Isu, bror. Ham der fra MGP. Okay, her. Vi har hørt Isu. Forstår du? Han skulle komme med bars. Forstår du? Så lad os lige have hans bars. Forstår du? Godt der ved min sommer. Hende der på mig. Du burde hurtigt få en hjem. Der skal ting bag gardinerne. Fortæl mig, hvad vi skal. Tak for at se det her YouTube-video. Vi var tilbage efter lang tid. Forstår du? Nogle deltager, de gør mig disappointed. Nogle, de gør mig glad at se den. Forstår du? Glad og disappointed, så dem der fik et disappointment, bare gør bedre, forstår du? Måske fik jeg ja fra dem, men du får ikke ja fra mig af. Ham der har slagter OnlyFans. Du steiner bare der. You get me? Jeg skal nok lave mere og flere videoer for jer. Og der har det YouTube, forstår du? YouTube grind og TikTok. This is my year, baby. Så hvad kan du gøre? Like og subscribe. Og vi ses næste gang.